siger til mig, Philip ikke er på lænen, og han bygger forkert items. Jeg gider ikke være på lænen. Okay, mand. Jamen, I siger begge to det samme ting, at vi skal bare snakke om, hvad I gerne vil. Altså... Ja, men det har jeg bare lidt givet op på for lang tid siden, det der, fordi det har jeg jo gjort. Ja. Jeg har jo prøvet at sige til ham, at jeg gerne vil gå, og jeg gerne vil dræbe ham, og vi skal lige vente lidt, og altså level 2 og level 3, ikke? Og så lige pludselig så laver han jo bare noget andet. Ja, det er rigtigt. Jeg er død. Ej, Morten. Er du helt død? Yep. Ja. Husk at filme det. Husk at filme det! Hvor er jeg dum. Var du 60? Nej, det var du ikke. 50. Jo, var cute døde. Jeg panikkede, fordi jeg ikke fattede, hvad der skete. Nå, jeg gemmer lige her. Det var noget med